Hej med jer, og velkommen til den her video. I dag der er det tirsdag den 8. november, og det betyder altså, at jeg i dag rejser til Korea. Hvis ikke du har fulgt med min tidligere vlogs, så skal jeg i dag til Sydkorea med arbejdet. Og det er altså, fordi jeg arbejder med sociale medier, men jeg hjælper altså også til med hjemmesidedelen og webdelen. Og vi skal have lavet en mega fed salgsvideo af den her Korea-rejse, som der er på den højskole, jeg arbejder på. Så jeg skal altså til Korea, og det glæder mig helt vildt meget til. Jeg er også en lille smule spændt og nervøs, fordi det er altså første gang, jeg skal afsted med folk, jeg ikke kender. Altså man kan sige, at det er jo mine kollegaer, og jeg kender dem lidt, men det er jo ikke, fordi jeg kender dem så personligt, for jeg har ikke været der så længe endnu. Men vi skal altså over 50 mennesker afsted, fordi det er en masse elever, og så fire undervisere og mig. Så det glæder mig helt vildt til, og jeg tænker egentlig bare, at jeg vil tage jer med på turen. Jeg bliver samlet op lige her om 10 minutters tid. Vi skal være afsted i 14 dage, så vi kommer hjem den 22. Derfor så tænker jeg højst sandsynligt også, at jeg deler den her video op i sådan i hvert fald to dele. Fordi der, ja, jeg tænker, der kommer til at være rimelig meget at filme, meget materiale. Som sagt, så skal jeg køre hjem lidt, og jeg skal lige sige farvel til min lille Ludvig Mus. Jeg sagde farvel til Thomas i morges, og det er første gang nogensinde, at vi skal undvære hinanden i 14 dage, så det bliver sygt mærkeligt. Også fordi tidsforskellen er sådan plus 8 timer frem i Korea, så det bliver virkelig, virkelig mærkeligt, at vi skal undvære hinanden så længe. Men jeg har så nakket hans hoodie, og så har jeg en t-shirt med i kufferten, som dufter af ham med hans parfume på. Så det håber jeg sådan lige kan give lidt, og så kan vi jo heldigvis facetime og sådan nogle ting, når jeg er på hotellet. Men jeg håber egentlig bare, at I har lyst til at følge med, fordi jeg tror, at det bliver en her nice vlog. Kan man sige farvel? Ja, må komme til at se ham der. Godmorgen. Det er blevet en ny dag, og det er den første rigtige sådan hele dag i Korea. Vi kom frem i går og var bare fuldstændig smadret, fordi vi var fremme på vores Airbnb her omkring kl. 21, tror jeg det var. Vi pakkede bare lige kort ud, tog et hurtigt bad. Vi havde ikke noget varmt vand, så det var et iskoldt bad. Det var ikke bare koldt, det var iskoldt. Så vi fik lige skyllet os over, fordi man føler sig altså sådan lidt nasty efter så mange timer i fly. Det første fly tog 6 timer, så var vi i Dubai i 2,5-3 timer. Og så tog næste fly 8 timer, og så var der alt muligt med papir, man skulle udfylde, og en bus, vi skulle med, og jeg skulle have fat i et SIM-kort og sådan noget. Så, men alt det er der styr på nu. Og så endte vi så med at være fremme der sent om aftenen. Så det har altså været en virkelig, virkelig, virkelig lang rejse i dag. Vi tog afsted i Danmark tirsdag 14.20 lettede vi, og i dag der er det altså torsdag. Og klokken den er 20 minutter i 8 om morgenen her i Korea, og den er 20 minutter i 12 om natten hjemme i Danmark. Jeg synes virkelig, at jeg fik knækket koden sådan nogenlunde til det her jetlag. Nu skal jeg ikke sige det for tidligt, for det kan være, at det rammer mig. Jeg fik såret, når jeg skulle i flyveren, og det gjorde så også, at jeg var træt, da vi kom frem her i går aftes. Jeg var rigtig, rigtig, rigtig træt. Da jeg så lagde mig til at sove, så kunne jeg sagtens sove, og det var så dejligt. Jeg har sovet 9 timer, så jeg følte mig faktisk sådan okay frisk. Jeg er stadig lidt træt i min krop, men det tror jeg mere, fordi jeg sådan har travet rundt med en kæmpe kuffert og en meget fucker tung rygsæk, fordi jeg i min rygsæk både har dronen og kamera og computer og alle mulige mærkelige ting. Så den skal jeg heldigvis ikke have med mig rundt på samme måde i dag, fordi jeg skal kun have dronen med ud på nogle bestemte locations og sådan noget. Det har været mega dejligt at få sovet. Jeg føler godt, at jeg kunne sove sådan 10 timer mere, men det bliver ikke i dag. I dag der bliver det sådan 17 grader eller sådan noget. Jeg synes, det er lidt svært med, hvad man skal have på, men jeg har så hoppet i noget af mit nye tøj, som I kan se. Jeg har købt min tidligere blog, og så har jeg så bare lige taget en tanktop ind under cardigan her, og så tror jeg måske, jeg bruger en blæser som jakke, og så et tørklæde. Nå, men i hvert fald, I kan lige få en mini-tur. Som I kan se her, så ruder vi lige lidt. Men vi har altså et lille Airbnb her, mig og en af underviserne, der hedder Line. Der er et fint badeværelse ude på siden her, hvor Line lige er ude nu. Og så har vi altså udsigt her. Og man kan i hvert fald godt fornemme, at det ikke er så mange år siden, at ja, de har så en del af Nordkorea, skulle til at sige. Der ser stadig sådan her ud mange steder. Det vi skal i dag, det er faktisk lidt sådan jetlag dag, så vi skal ud og se noget, der hedder Namsam Towers. Jeg føler lidt, at det sådan er den koreanske udgave af i Berlin af det TV-tårnet, sådan hvis man sammenligner det med det. Agtigt. Men nu vil jeg ikke snakke mere. Nu skal jeg lige have fikset mit hår her, og så skal vi ned og have noget morgenmad, og så skal vi egentlig bare afsted. Thank you.
lige blevet mega mange timer senere, og vi har lige fået noget frokost, og så har vi været op i Namsan Tower, som I nok har set. Og det var mega flot, det er bare mega ærgerligt, fordi der er vanvittigt meget smog. Der er mega urent i luften, så derfor så har vi mundbind på, selvom vi ikke er indenfor. Der er krav om, at man skal have mundbind på offentlige steder indendørs, men ikke udendørs. Men fordi det simpelthen er så meget smog, så har vi det bare på alligevel, for at vi ikke sådan ind under alt for meget forurenet luft. Nu skal vi ned igen med sådan en... nu kan jeg ikke huske, hvad det hedder. Vi tager en dims ned. Ej, okay, hvorfor kan jeg ikke huske, hvad det hedder. Vi skal i hvert fald ned igen herfra, og så skal vi bare ud og kigge lidt i gaderne og sådan nogle ting. Som sagt, så er i dag bare en rimelig hygge og chill dag. Hvad sker der nu? Hvad er det, du prøver? Jeg prøver at spise med spisepinde, for det er altså ikke sådan nogle tykke nogen, som der er på sushi-restauranter i Danmark. Det er sådan nogle meget små nogen, når det går faktisk ikke. Vi kan håbe, at der ikke er nogen asiater, der ser med. Jeg skal nok skrive kommentarfeltet. God morgen, venner. Det er altså blevet en ny dag. Der skete ikke så meget i går, udover som I så, at jeg fik lige spist noget nudel, noget, som jeg virkelig ikke kunne finde ud af. Der er sådan en spisepind alle steder herhenne, og det er jeg virkelig ikke særlig god til. Så det var lidt sådan begrænset i går, også fordi det var sådan nogle metalspisepinde, som var meget smalle og ikke runde. Så det var virkelig svært, men jeg fik der mad trods alt. Det tog bare lidt tid at spise. Jeg er lige på vej ud for at finde en Starbucks. Jeg er lige alene her fra morgenstunden. Men Line er jo underviser, så derfor så skulle hun lige hurtigt fikse nogle ting her fra morgenstunden. Så det er lidt en fordel, at jeg ikke lige er det. Min mundbind, det hænger sådan her, fordi det er ikke et krav, at vi har det på udenfor, men det er et krav, vi har det på inden for offentlige steder. Som jeg tror, jeg nævnte i går på et tidspunkt, så er luften så forurenet, at det er meget godt også, at jeg har det på udenfor. Men nu vil jeg bare lige snakke til jer, så I kan se mig. Men ja, jeg går simpelthen her i Seoul. Prøver at finde en Starbucks, fordi jeg skal lige have noget... Ah, den ligger der! Jeg skal lige have noget morgenmad nemlig, inden at jeg skal hen og mødes med de andre. Så sidder jeg lige her på Starbucks, og de kører full on julemusik. Så jeg håber ikke, der kommer copyright på her. Men jeg har bestilt en caramel macchiato. Så købte jeg også lige en vand. Så har jeg bare lige købt noget frugt. Og så sådan en græsk yoghurt her. Og nej, det er ikke særlig koreansk det her. Men jeg er lige alene her fra morgenstunden af, og jeg har ikke helt styr på, sådan, hvor at man skal spise morgenmad henne, og hvad der sådan er godt og sådan noget. Så derfor så blev det lige det sikre valg i dag. Ja. Nu vil jeg få spist og drukket min kaffe, inden jeg skal afsted, for jeg skal faktisk gå herfra igen om et kvarter. Yeah, we cannot use this code before. I'm leaving in 5 minutes. Okay. Jeg blev vitteligt lige smidt ud af Starbucks. Altså, what? Fordi jeg havde valgt en kaffe to go, og jeg sagde ellers til hende, at jeg lige ville sidde der 5 minutter, fordi jeg havde købt en græsk yoghurt, så jeg ville bare lige hurtigt sidde og spise den. Men det måtte jeg ikke, når jeg så havde købt en kaffe to go. Så jeg blev også smidt ud, og hun var faktisk sådan, hun startede med at sige det pænt, så var jeg sådan, men jeg har kun lige 5 minutter, men jeg skulle bare lige spise min yoghurt, så skal jeg nok gå. Så hun sådan, jamen det var bare en regel, det måtte man bare ikke. Altså, jeg kunne forstå, hvis der var voldproppet, og det var derfor, men der var helt tomt, jeg var den første, der var der. Så nu står jeg lige herude på gaden og spise min yoghurt. Ja, det var fjollet. Altså blevet 2:30, og det er en del timer senere, siden jeg opdaterede sidst. I har nok lige set nogle klip af, at jeg har rendt rundt i en kjole. Og det er simpelthen fordi, at de skulle prøve sådan nogle, det man kalder det, kostymer. Hvad var det nu, det hed? Kjole? Hamburg. Hamburg. De skulle prøve sådan nogle hamburg kjoler eller kostymer, outfits på. Og så blev jeg så også lige overtaget til det, fordi jeg var den eneste ellers, der sådan ikke lige skulle af den gruppe, der var afsted. Og det var nu ret sjovt. Man følte sig ligesom en prinsesse for nogle timer, så det var super hyggeligt. Så var vi lige ind og få noget mad, og det var faktisk super grænseoverskridende, fordi vi satte os ind et sted, som var sådan en Michelin-restaurant. Vi fik grisefødder. Så det var ret spændende at prøve. Det var ellers ikke lige noget, jeg havde tænkt, jeg skulle prøve. Men vi sad derinde og fik oversat menukortet, og så var det grisefødder. Men overraskende nok, så smagte det faktisk rigtig godt. Jeg skulle bare ikke tænke på, hvad det var. Så, men det var lækkert, og der var mange forskellige smage. Og så fik man sådan noget hvide te til. Så det var ret sjovt. Det har jeg ikke prøvet før. Nu sidder vi lige på en café, eller sådan en kaffebar, og skal have noget kaffe.
Jeg bestilte en iskaffe, og her er virkelig flot. Eller, der er høje bygninger over det hele, ikke? Men der er flot. Godmorgen igen. Det er blevet endnu en ny dag, og jeg vloggede ikke lige så meget mere fra i går af. Og det var simpelthen fordi, i går aftes så satte vi os lige ud og fik noget mad. Og det var egentlig sådan rimelig chilleren mad. Det var noget, der hed Chicken. Hvor vi fik sådan noget, altså sådan noget fried chicken-agtigt. Og så med nogle sådan slags pomfritter og noget omelet og en cola. Det havde vi virkelig brug for sådan efter grisefødder og sådan noget. Men så om aftenen, der var vi noget, der hed Jim Jilbang, som er spa, hvor at man er nøgen. Det har jeg aldrig nogensinde prøvet før, og det var faktisk endnu en grænse. Jeg synes, jeg fik overskrevet rigtig mange grænser i går. Men på den fede måde, altså det var selvfølgelig opdelt i køn, men normalt så, når man er i svømmehallen derhjemme, så kan jeg synes, det er grænseoverskridende faktisk bare at være i omklædningsrummet. I did it, og det var faktisk super hyggeligt, og det var virkelig sjovt. Og så var det super rart, fordi så bagefter, altså når man havde været i sådan en boblebad og i en sauna, så fik man tøj på, så vi rendte rundt i sådan noget lyserødt tøj. Jeg kan lige prøve at sætte et billede ind her, hvor vi så sad og fik massage i sådan en massagestol, og au, fordi jeg tror, jeg var kommet til at vælge et program, hvor at den sådan vitterligt kun med sidder mine baller. Så mine baller er mega ømme i dag, fordi jeg bare fik 20 minutters intens ballemassage. Og så var vi egentlig lidt sent hjemme i går og sov først, tror jeg, sådan 1:45 eller sådan noget i nat. Så jeg er faktisk ret træt i dag, kan jeg godt mærke, i forhold til faktisk de andre dage. Jeg synes, det er værre end den første dag, efter vi var kommet frem. Klokken er 9. Og vi skal gå om 10 minutters tid, og så skal vi lige have noget morgenmad. Og så i dag, der skal vi sådan ud forbi et universitet, have noget Korean barbecue, og så skal vi på noget karaokebar. Og så tror jeg egentlig bare, at vi sådan, ja, tager dagen, som den kommer, stille og roligt. Og så tror jeg, at eleverne skal i byen, men det ved jeg ikke helt, om jeg er med på. Faktisk en del dage siden det, I har set som det sidste. Jeg står lige og er i gang med at gøre mig klar og krølle mit hår her, fordi så er mit hår krøllet flere dage, og det er nice, så skal jeg ikke rigtig gøre noget ved det, når jeg står op. Jeg er blevet godt hæs, siden at jeg snakkede til sidst, og det er simpelthen fordi, det har væltet ned de sidste par dage. Men for det her ikke lige bliver for forvirrende, så det, I har set indtil nu, dagen efter, der var det søndag, der havde vi altså en fridag, og der brugte jeg vitterligt bare hele dagen på sådan, jeg sov længe, jeg sov 11 timer, så jeg tror, jeg havde brug for det. Så gik jeg selvfølgelig ud og fandt lidt morgenmad, men ellers så var jeg egentlig bare inde på værelset her, og fik redigeret en video til jer hjemme i Danmark, som kunne komme ud samme søndag. Det var lidt en fordel, at vi er 8 timer forud på tid. Så selvom det var søndag eftermiddag hos mig, så kunne jeg godt nå at få den ud til jer. Og ja, så jeg lidt Netflix, ordnede lige lidt regnskab og kvitteringer, fordi det er jo trods alt en arbejdstur, så jeg skal lige holde styr på alle madkvitteringer osv. Så det var egentlig bare, hvad den dag gik med. Og så i går, der filmede jeg heller ikke rigtig, for jeg synes ikke lige, det var den mest spændende dag i forhold til jer. Den var spændende i forhold til eleverne, men sådan ikke rigtig i forhold til sådan mig og jer. Fordi der var vi ude forbi en højskole i Korea. Ja, det synes jeg bare ikke lige var så relevant. Jeg tænker faktisk, at jeg vil afslutte den her del 1 af Sydkorea-vloggen her. Og så skal jeg bare glæde jer til del 2, som jeg vlogger her resten af turen. Men husk endelig at hoppe ned og like den her video, hvis I kunne lide den. Og husk også at subscribe til min kanal og eventuelt tryk på klokken, så får du også en notifikation hver gang, at jeg uploader en ny video. Så nu står jeg her med halvfærdigt krøllet hår. Tusind tak, fordi I har set med, og så ses vi bare i min næste video. Hej hej!